Ja, det kunne vi finde. Ja, det her, det er en 3-månedersgave til min kæreste. Okay, så gør jeg det. Ja, det her, det er en, jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal lave i den her video, men jeg tror i hvert fald, jeg vil sige, at nu har vi en YouTube-kanal. Jeg er glad nu. Hvis I skulle klage mig, om jeg skulle lave en, ja, så har jeg faktisk lavet en. Og nu når jeg har lavet min første video, så vil jeg lige sige, jeg er en dreng. Jeg hedder Mads Juhl. Jeg er 9 år. Jeg har... Ja, hvad laver du for interesse der? Jeg skal også lige sige til YouTube, hvem jeg er jo. Ja, okay, mens du tænker, hvad du laver, okay. Det hedder Patrick, og jeg går i en trosvækker at sige, men ja, og jeg kommer fra Frankrig, så jeg kan godt tale rigtig godt engelsk, så hvis jeg er nogle engelskmennesker, men bare ikke forstå, hvad I siger, så kan jeg godt. Ja, og det der, kan du lige sige, hvad jeg sagde på engelsk? Nej, det skal jeg ikke. Okay. Men stadigvæk inde i der hvor man sætter tekst i, jeg kan ikke spørge, men tekstdokument, der sætter jeg min navn ind, og så jeg kan lige se, hvem jeg er. Tag lyset! Måske nogen har døde, måske. Han døde måske, fordi der ser til mig. Og skal lige få dem. Dem, som har hovedtelefoner på. Jeg prøver lige at skrue lidt ned. Det er så lavt, vi kan. De kan ikke høre det. Vi opdager i mine videoer, kommer jeg til at sviske meget. Ja, jeg tænker bare, hvorfor bare. Robben samtidig. Vi vil prøve at efterligne Robben samtidig bare lige med navn. Svisk. Og hvis I ikke hørte mig sige mit navn, jeg er ikke Katina. Og jeg er en dreng. Han hedder Patrick, han er med i nogle af videoerne. Og jeg kommer ikke til at være om 2 måneder. Så der i 2 måneder kommer han ikke til at være med i nogle af videoerne. Fordi jeg er i Australien, og du er ikke. Så jeg finder bare... Jeg vil heller ikke sige, hvor jeg er lige nu. Perfekt. Hvor du skammer. For fanden! Ja. Jeg vil lave lige præcis 4 minutter. Så i morgen, så viser jeg den her video. Vær klar, det er snart 4 minutter. 3, 2, 1.